I den her video skal vi se på, hvordan man undersøger, om et punkt ligger på en cirkel. Og vi har et eksempel her med en cirkel, der har ligningen x minus 2 i anden plus y minus 4 i anden lige med 25. Og lad os starte med at finde centrum og radius. Centrum aflæser vi til at være 2,4, fordi at 2 blev trukket for x i parentesen og 4 blev trukket for y i den anden parentes. Og radius finder vi ved at kigge på højre siden, hvor der står 25. Og 25 er det samme som 5 i anden. Så radius, det er 5. Og så kunne spørgsmålet for eksempel være, ligger punktet 6,7 på cirklen? Hvis vi tegner cirklen af punktet, ser det meget ud til, at det punkt ligger på cirklen. Men vi kan ikke være sikre ud fra billedet. Det kan jo være, at man kan zoome ind, og så ligger det en lille smule uden for cirklen. Så vi sikrer os ved at indsætte punktet 6,7 i ligningen. Det vil sige, at i stedet for x skriver vi 6, og i stedet for y skriver vi 7. Og så udregner vi lige parenteserne. Den første parentes giver 4, den næste giver 3. Så står der 4 i anden plus 3 i anden lige med 5 i anden. Hvilket udregner til at være 25 lige med 25. Og det er en sand ligning, og det er derfor konklusionen, at ja, punktet ligger på cirklen. Man kunne også have tjekket det her på en hurtigere måde i Inspire, hvis man har det til rådighed, hvor man går ind i en beregnet side, og så skriver ligningen, og så efter ligningen, der laver man så en pipe, og skriver x lige med 6, and y lige med 7, og så fortæller man bare, om ligningen den bliver sand eller falsk. Og i det tilfælde, der vil se, at der vil komme til at stå true, fordi at der kommer til at stå 25 lige med 25. Sådan der. Har vi en anden cirkel, den har ligningen x minus 10 i anden plus y minus 8 i anden lige med 49. Centrum er 10,8, og radius er 7, fordi 49 er det samme som 7 i anden. Den er tegnet her. Og ligger punktet 3,8 så på cirklen. Vi kan tegne det her, det ser meget ud til, det gør. Vi indsætter i cirkelligningen, det vil sige 3 i stedet for x og 8 i stedet for y. Den første parentes giver minus 7. Den anden parentes, den giver 0. Og så regner vi ud, 0 i anden, det er 0, og minus 7 i anden, det er 49. Så står der 49 lige med 49, det er en sand ligning. Så ja, det her punkt, det ligger på cirklen. Og så lige et sidste eksempel. Ligger punktet 5,13 på cirklen. Det ser da meget ud til, at det gør her på billedet. Vi indsætter i cirkelligningen 5 i stedet for x og 13 i stedet for y. Og så regner vi ud, den første parentes giver minus 5. Den næste parentes, den giver 5. Så står der minus 5 i anden plus 5 i anden. Begge led på venstre siden giver 25. Så står der 50 lige med 49. Og det er en falsk ligning. Så nej, det her punkt ligger ikke på cirklen. Og det kan vi også se, hvis vi zoomer ind.